Vi har så om eksponentiel vækst, og så opstiller vi en opgave, som er danskernes æble. Og hvis vi siger, det er i 2008, der bliver der brugt i snit i alt 192 ton æbler. Og det regner vi så med vil stige en stigning på, lad os sige 1,3% per år. Ja, og så vil vi så opstille en model fra den første. Opstille en model for danskernes æble. Og der bruger vi formlen y lige med b gange a i x. Og b, det er så det, man starter på, og det er, der ved vi så b, det er lige med de 192 ton. Og a, det er så 1 plus procentdelen, som du så bare dividerer med 100 for at få den i decimaltal. Og det regner vi så ud ved, at vi tager vores koefficient, som var 1,3, og det giver så 1,013. Og hvis vi så plotter det ind, så ved vi, at det hedder y lige med 192 ton gange 1,013 og i x'te. Og x'te, det er jo så tidsperioden, eller det er jo så per år. Og så kan man jo så sætte x til efter alt, hvor lang tid man vil finde ud af. Men med mål, så kan man jo sige 4, hvis det vil være over 4 år. Og nu så vil vi bevise, hvordan vi finder vores konstanter a og b i vores eksponentielle vækst. Så hvis vi tager to givet punkter i vores formel herovre, så skal vi, for at finde b, så skal vi sætte det ind i formlen, som der hedder y1 divideret med a i x1. Ja, og så for at finde vores konstant a, så skal vi sætte det i x2 minus x1 kvadratrod af y2 divideret med y1. Og hvis vi så vil finde vores y2, så er det, skal vi bruge formlen, som hedder b gange a i x2, fordi det er vores y2, vi har herovre, så skal vi sætte den i x2. Og omvendt, så hvis vi har vores y1, så skal vi sætte den i b gange a x1, fordi det er igen vores 1'er her.